Det er aftenens sidste kamp mellem Johannes Bakke og skotske David Sinclair. Det bør også blive en god kamp, Mikkel. Ja, den glæder jeg mig godt nok til, den her. This is an A-class fight. That means no protection, everything actually goes. It's in minus 62 kilograms. The fight lasts 3 rounds of 3 minutes. And to all of viewers on Fight TV and Sport Live, this is an exciting game. Now let me introduce you to the fighter in the blue corner. The fighter fights out of Glasgow, Scotland. He fights for the Grip House. He has 21 fights and 4 titles. Among them, a WBC Scottish Championship. Now please put your hands together and give him a warm welcome. In the blue corner, David Sinclair! Ja, så kommer den skotske champ ind i ringen, David Sinclair. En rigtig dygtig fighter, vi her skal opleve. Bestemt, og altså... Vi har med en skotter her, der kommer fra både fra en kultur, hvor de har for vane at være rigtig skarpe. Også for det gym, han er fra. De har nogle rigtig gode fighter derfra. Og så er han jo WBC-mester i Skotland, ligesom hans modstander er i Danmark. Så det er toppen af poppen her. Det er der ingen tvivl om, og han danser også mod ringen her, iført det skotske flag. Præcis. Til lidt lækker thailandsk musik her. Dog ikke iført kilt, trods alt. Nej. Det er der nogle af deres fighter, der kommer ind med. Ja, det er set før. Ja. Men her er han altså, David Sinclair, 21 år gammel, fra Glasgow i Skotland. Nej, det har en sej navigation på knockout. Watching on Fight TV and Sport Live, and all of you watching live here tonight at Albertslund Music Theatre. Please, he's fighting for Mikenta. He's from Brøndby, Denmark. He has 32 fights. He won 25, lost 6, and won no contest. Now please put your hands together for the red corner. The fighter's name is Johannes. Kan vi have Johannes Bakke i ringen. Bakke her, der er 30 år gammel, kæmper for Mikenta, har et nederlag i bagagen, som vi hørte indenudsvis, i forhold til det med handskerne, at hans modstander havde mindre handsker på end med ham selv. Men ellers så har han altså en win streak på 4 kampe. Han har vundet træk. WBC national champion, lige så vel som hans modstander er, bare i Skotland. Så det er nogle dygtige herrer, vi er i ring nu. Det er helt sikkert. Absolut toppen af poppen i... Du kender jo Johannes Bakke rigtig godt, Mikkel. Hvad vil du sige er hans bedste ting i ringen? Jamen jeg siger, Johannes bedste ting, det er, at han er enormt akavet. Altså han er god til sådan at bruge sin afstand og svær... størrelse har mere at gøre. Ja. Og han er god til at bruge det til sin fordel. Så det vil jeg sige, og så er han jo knalddygtig, så jeg er ikke i tvivl om, at han nok skal give den her skotter her kamp til stregen. Lad os håbe på det. Lad os bare få en dansk sejr her.
vi skal jo være neutrale som kommentatorer, men yeah, når det er danske fighter mod udenlandske, så kan I jo godt regne ud, hvem vi holder med. Sådan er det. De sidste instrukser får de her fra yes, kamplederen, og så skal vi have sat denne her spændende kamp i gang. 3x3 minutter i A-klassen. Op til 62 kilo, og A-klassen så må der benytte stort set det hele, som man siger. Dog yeah, ikke bide. Nej. Men ellers stort set alt andet til. Albuer, knæ til hovedet. Ja. Og så har vi jo normalvis, så bliver A-klasse kæmpet med 5x3 minutter, men den her kamp, den bliver kæmpet i 3x3 minutter, så der er ikke tid til at skal se sin modstander af. Nej, det skal være fuld skrue. Der er fuld skrue fra start af. Jeg tror, vi kan forvente os en meget, meget, meget flot og teknisk kamp her. Så er vi i gang. Ja, god start her fra Johannes, synes jeg. Gode knæ derfra. Har han fået en lille flænge? Sinclair over øjet der. Jeg synes, der Johannes fik snidt en albu ind. Flot albu der. Og der igen. Ja, ja, også. Der er udråbt albuekrig allerede efter et minut. Det tegner godt. Og gode knæ også fra begge to nu her i klinsen. Og flot albu der, David. God venstre. Det er virkelig, virkelig tydeligt, at der er åbnet op for de albuer der. Men også Johannes ser ud til at få en flænge over venstre øje der. Men det er jo de her albuer, hvad de kan. Oj, god venstre. Flot. Der skal der følges op, Johannes. Flot. Ja, kom bare og sige, han tænkte klæder, men han var altså lige væk et øjeblik. Han var lige slukket lige. Men kommer udmærket igen her egentlig. Virkelig actionfyldt. Ja, for pokker. Ui, god højre igen fra Bakke. Der følger godt op her. Ja, det må man sige. Albu fra sin klæder. Af David her. Så virkelig, virkelig stærkt game herinde i klinsen, de kører med albuerne. Det er så uhyggeligt svært at komme ind med de albuer på den afstand der, så det er virkelig, virkelig flot. Lige tur ned her. Mister lige et skridt. Han må virkelig få nogle gode slag ind, Johannes, med sin lidt længere rækkevidde. Ja. Sidste 30 sekunder. Ja, så skal han lige få lige en stop, når du siger stop. Ja. Og det er løbet gongongen. Fantastisk første runde, vi har. Fantastisk god omgang fra begge to. Bestemt. Og igen, som vi snakker om, altså virkelig toppen af poppen, vi ser her. Højt niveau. Vi ser bare virkelig albuer, der bare bliver bygget på kryds og tværs. Det kan lige ryste om der. Ja. Der var han tæt på at komme til drømmeland. Hold da op, altså de der albuer der. Der bliver arbejdet med noget vaseline her. Og hvad er det, det kan? Kan du ikke lige uddybe det? Vaselinen, den går ind og som udgangspunkt lige går ind og stopper blødningen en lille smule.
Og hvis man ligger nok af det på, så kan man jo gøre det, at man i hvert fald kan kæmpe sådan, så det er, at det ikke bløder ned i øjnene. Ja. Og så kan man også ligesom bruge vaseline til, at modstanders slag glider lidt af. Ja, præcis. Nå, hold da op, en kamp, vi har gang i her. Bestemt. Og vi er jo nærmest kun lige begyndt. To gode omgange har vi forhåbentlig foran os. Hvem vandt den første runde? Jeg synes, den er meget lige. Ja. Altså, et lille plus til Johannes. Ja, sådan har jeg det også. Måske vi har de danske briller lidt på, men lad os se. Anden omgang i hvert fald. Godt i gang. Flotte ting her. Ui, den glider lige forbi hovedet, den der. Ja, det var tæt på. Og igen lige med en albu, der lige bliver stikket ind. Brokkes over, det var lidt lavt her, Sinclair. Ja. En sikker tempo, der bliver... Ja, det er helt vildt. Kører de her. Albuer, der. Park her også. Ja. Så Johannes går ind og faktisk og begynder at udnytte lidt, at han er lidt længere. Ja. Bruger sin boksning. Og når de kommer ind i klinsen, så bliver det lidt mere lige. Så bliver der byttet. God serie her fra Johannes. Ja, får ham presset godt op i hjørnet her. Det er ikke en smule mærket, David, synes jeg. Ja. Tempoet er gået lidt af. Malbo, der også lige sniger sig forbi der. Sidste minut. Voldsom tempo også her i anden omgang. Ui, flot arbejde. Og igen ser vi det setup'et, der gør, at han kommer ind med den. Løfter lige benet op, og så fyrer han en 1-2 af. Kører de albuer godt der i klinsen, skotten. Og lige så snart bliver de albuer med, der skal så lidt til. Altså, det er lige, at albuen rammer rigtigt og cutter det rigtige sted, så er det slut. Ja. Så der er intet afgjort på forhånd, når der er albuer med. Det er gongongen for anden omgang. Og publikum, de får virkelig underholdning. Det må man sige. Her i Alper Skåne Musikteater. Han får en lille helstilling igen, til han ikke stopper, når gongongen lyder. Ja. Men der blev altså også delt ud her igen. Og rigtig højt tempo. Ja. Nu er albuer, der tæt lige på. Flyver forbi her. Ja. God højre. Det sidste runde. Ja. Men lad os bare håbe, at du har ret, Mikkel, med, at han virker lidt træt her, ja. David Sinclair, i slutningen af anden omgang. Lad os bare håbe, at han er meget træt. Bestemt. Johannes virker i hvert fald til at have fint overskud. Ja, kan smile her. Så skal han egentlig bare også holde fokus. Ikke blive for dumt dristig i sin... i sin angreb. Ja. Men skal selvfølgelig stadigvæk score. Final round. Sidste omgang. Er i gang. Her. God venstre.
sætter tingene fint op. Han forsvarer sig bag dobbeltparaden, og nu skotten. Ja. Nu er ikke næverne så flittigt. Fine slag, han får lagt ind Johannes her. Ja, lige nu undskyld. Jeg bliver simpelthen så glad af at se på, at selvom de står og tyrer albuer ind i hovedet på hinanden, så stadig gensidig respekt, når man lige kan sige undskyld, når der ikke er noget, der går, som det skal være. Han fortsætter med at køre på her, Johannes. Ja. Det er skønt at se. Overblik. Ja, han har ikke så meget at komme med mere, David. Nej, han virker træt og ramt. Det er lige så meget til Johannes' fortjeneste. Han bliver ved med at presse ham. Han giver ham ikke et øjeblik fred. Hele tiden op mod tårnet. Og heller ikke lige så satsende i forhold til albuerne. Han ved godt, at hvis han begynder at bevæge sig ind på det område, så er der lige så stor risiko for, at han selv får en. Godt ser jeg igen her fra Johannes. Får lige en her. Fik han dog en god træffer ind, skotten. Sidste 40 sekunder. Flot low kick. Ja, det er virkelig en flot kamp, Johannes har gang i her. Sidste 5 sekunder. Kom så, Johannes, med det sidste. Det er løbet om gongen. Udmærket. Og det kan godt være, at vi har de danske briller på, men jeg synes, det var en overbevisende tredje omgang. Det kan også se på skotten, ikke? At hiver Johannes' arm op i vejret. Jeg tror godt, han ved, at, at den går til rødt hjørne. Ja, jeg synes, det var en suveræn indsats, han leverede her. Altså, jeg vil næsten sige, at det er en af de bedste præstationer, jeg har set Johannes lave. Altså, det er altså en klasse modstander, han har med at gøre. Lige nok, det er det, man skal tage i betragtning. Det er jo det, altså. Det er jo ikke en, der lige kommer ind fra gaden. Det er altså en skotsk mester. Præcis, og så synes jeg bare, at det er så altså, repertoireet i forhold til de teknikker, der bliver fyret af. Det er så bredt. Ja. Og det bliver leveret med så fin finesse fra begge to af, altså, men man holder sit game og sin styrker kørende gennem hele kampen. Så helt sikkert en af de bedste præstationer, jeg har set fra hans side af. Vi skal have det udråbt her. Unanimous decision. Ja. In the red corner, Johannes Bakke. Efter en suveræn præstation, og de fik begge to lige et cut, som de også lige siger her. Thank you for the referee, Stephen Bruce, Michael and Jean. Thank you to the doctor, David Benson. Super, super kamp, vi fik som det sidste her på underholdning kartet. Og det hele taget har det været en forrygende aften. Endnu en gang her fra Vicenza Fight Night. Vi bliver underholdt hver eneste gang, Mikkel. Ja, altså det, jeg vil sige, overskriften på det her stævne her, det har været, det er virkelig flot niveau og finesse over de ting, de laver.
Det er virkelig stærkt at se, hvordan dansk thai-boksning er begyndt at bevæge sig henad. Det er fedt. Det er skønt. Tak for i aften. Kom med rigtig sikkert. Vi siger ikke helt tak for i aften nu. Vi vil gerne lige have Johannes herop til en kommentar. Nu skal han lige fotograferes ned i ringen selvfølgelig. Og så håber vi på, at vi kan få ham herop. Nå, jeg skulle lige lidt ud der. Det har været en hård kamp. Ja. Så kan man i hvert fald sige, at man har givet sig 100%, det er helt sikkert. Ja. Hvis man lige har lidt, der skal ud efter sådan en kamp der. Ja. Man skal give alt. Det skal man. Man skal ikke fortryde noget efterfølgende, har jeg hørt. Nej, det kan man ikke bruge til så meget. Så... Ja.